Situationen er på grund af de her lidt tvivlsspørgsmål med nogen, der ikke helt har fået at dreje og så videre, så har dommerne også kigget meget på tallet, og der er simpelthen så tæt løb her, at vi er nødt til at afklare den her konkurrence med en ny og sidste, fjerde afgørende disciplin. Det, der viser sig, det er, at tyvmobiler, de har endnu en gang kvalificeret sig til finalen, hvis de er vundet. Men jeg skal vinde tyvmobiler om at komme ind på banen som det første hold i finalen. Deres modstander, det bliver Blæk Thy L. Det der skal ske nu, det er, at vi tager simpelthen en kanoræs fra den vestlige ende her, der koster sø op den østlige ende. Vi siger til deltagerne, at I skal alle fire mand i kano. Og så er det ellers med, at I går ud af kano. I bliver i kano. Så ror I. Når rammer og tøj kan holde op til søens østlige. Vi har to lommere, der tager opstilling derop. Den hold, der først får stævnen til at ramme derop, de er vinder af fagets fest 2015. Det er simpelt og ikke konkurrence rent på titlen, og så ellers om, hvor god man er til at få takt i båden. Er opgaven forstået? Alle fire mand skal i båden, som sagt. Ja, båden den bliver her, indtil jeg beder jer om at løfte den. Danske Fællesforvalg, det er jeg. Jeg synes, I skal give vores to finalister af en hånd. Vi har brug for alt det hjælp, vi kan få nu på den aller sidste og flere af disse ting her. Jeg kan se, der bliver meget, meget... Jeg kan huske, at vi har taget det voldsomt roligt, og han siger, at vi tager stille og roligt, og så bliver vi fuldt gas. Midt 2L, vi er meget hemmelighedsfulde om deres strategi, men lad os se, hvem de trods alt nok skal lykkes. Vi er bare først til den anden, men jamen, det er jo bare stævn i, ja. Nå, det må jeg give lov. Hey, hey! Nej, det skal jeg ikke. Vi er nødt til at sige, at nu er dommerne utroligt strikt, så vi begynder på noget, så... Så er det jo pænt, at lige at tætte af spidserne, de er... Og jeg er nødt til at sige, at det er pænt, så afgørelsen tæller her. Det er de små marginaler, men det er en sindssygt spændende konkurrence her. Jeg er nødt til at henstille til tyvmobiler, at I er altså nødt til at søge lidt over i vores søens sydlige kant, fordi ellers er der ingen plads herovre til midt. Så bruger de direkte ind i siv. Jeg mener, de selvfølgelig får så stor en forspring, at det er irrelevant, det jeg står og siger. Er I klar? Så siger vi 3, 2, 1, go! Der kan være to mænd, de har fire mand i båden. Så går det ud til, at de fik en god start. Så har vi midt i båden. Gå på i vandet og komme ud i den anden. Kom først op til den østlige uenige. Så vi må konstatere, at tyvmobiler, vi kan have, som vi fik først af marken 2015, endnu en gang hæve på færden. Det er ikke så meget, men det her gør det jo bare frem. Det er alle deltagere af en hånd, de har fortalt det, og er fantastisk deltagere. Og så synes jeg, at I alle sammen skal sende jer over i kæft, og nu er vi mødt sammen med deltagere. Nu er vi helt sikkert gerne fortælle om, hvordan det er så meget, det er. Og ellers så håber jeg, at vi alle sammen ses igen her kl. 18.30 til fest i kvinden. Tak for det.